Goddag og velkommen. Et lille spædbarn viser ting meget, meget tydeligt. Skal jeg ikke bare lige komme på maven, eller skal jeg lige komme på siden? Du skal ikke lægge på maven. Eller på ryggen, mener. Hvis man ikke ligesom forstår de signaler, spædbarnet udsender, så sker der jo ofte det med børn, at de går ind i sig selv, som måske ikke har gejst mere til at leve livet. Hvor er han stridet af? Nej, hvor er han stridet af? Vil du ikke med? Det er fordi, den får for meget ud af de sutter her. Du er godt nok blevet en strid banan, hva'? Det synes jeg hedder med, siden vi var på hospitalet. Der var der ikke noget nu. Men jeg tror, det er fordi, der er for meget sutter. Nej. Det er jo også nogle gange, når de græder, så er det ikke altid kun fordi, de sutter. Jamen, det er ham her. Altså, nu har vi jo været sammen med ham så lang tid, ikke? Så... Det kan også være, fordi der er for meget uro omkring ham, eller han bare trænger til at sidde stille og roligt og snakke med en af jer. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. De kommer jo godt så kloge på. Så kan han til dem sige, fint, hvad skal vi have? Så må I jo tage her. Men vi siger jo, at I er så kloge. Det må de jo gøre. Det, der er dilemmaet, det er jo at se på, hvad et barn beder om, og forældrene, der ikke magter det, og som ikke kan forstå det. Og hvor vi jo ikke bare griber til at gå ind og give det barn det, det beder om. Forældrene skal have tid til og skal kunne lære de ting. Og det er der selvfølgelig en grænse for, hvor lang tid man skal blive ved med at se på det. Hvis du ikke vil have noget, så lever vi det derhen og sover vi, der er ligeglade. Så kom du hen og sover, vi er ligeglade. Jeg skal ikke komme og stemme over mig. Nej, det skal du ikke. Ligger vi derhen og sover, er det ligeglade. Hvis det ikke, du kan sætte ordentligt ind. Kan du høre mig?